Hej venner, jeg har lige klappet. Nej, vi har vi har opgaven Det Gyldne Tårn 2. Og der der har vi et interview med Bertel Haarder, som sidder med et glas vand op i det gyldne tårn, og så kører det gyldne tårn ned, og så siger det vupti, og så falder glas ud, og så spørger manden bagefter Bertel Haarder, hvorfor? Og så svarer Bertel Haarder, at det er fordi, at vi kommer i frit fald, og så falder vandet ud, fordi at vi er tungere. Hehe. Men det er ikke det, der sker. Fordi det, der sker, det er, at den her vogn, den bliver trykket nedad, bum, med 1,5 G. Og det er mere end tyngdekraften. Og vandet, det er jo inde i den her lille kop. Vi tager lige en lille kop. Det her, det er en kop. Dyt. Og der er vand inde i. Hov. Hvordan fanden laver man det? Grader. Ja, der er vand i den her kop. Ups. Der er vand i den her kop. Og det rører så op. Ej, den er værd med alle de der farver for helvede. Den rører op. Fordi at den bliver kun presset ned med. Den bliver kun presset ned med 1G. Og ja. Og det er så derfor, at den ikke bliver nede i koppen, fordi at vi ligesom bare bliver presset ned. Ja. Okay, den der oppil, den er over det hele. Ja. Hvad skal jeg sige nu, HH? Nå ja, okay, og så havde vi også sådan en lille ark der, hvor at ja, så står der sådan med, at hvis man nu sidder på en badevægt i det gyldne tårn, hvor vil man så veje mere eller mindre og sådan noget der. Hvad fanden sker der her? Ja. Og så ser vi så her. Bum. Vi har det gyldne tårn. Det er den her. Og vi laver lige 3 af dem. Og så når vognen, det er den røde her. Nej, støv i øjet. Når vognen, den så er hernede på vej op, så betyder det, at vi vejer mere, fordi vi accelererer op. Det er sådan lige starten. Og når den er her i midten og stadig er på vej op, men har en konstant fart, så vil vægten vise det samme, som hvis vi stod stille. Siger vi bare. Og så når den er herop, og den så er på vej ned, så vil vægten selvfølgelig vise mindre, fordi man ligesom, ja, fordi man accelererer nedad, og så modvirker den tyngdekraften. Ja, man vil i hvert fald veje mindre. Jeg gider ikke gå i detaljer om hvorfor, fordi det ved I alle sammen godt. Og så når man kommer ned, helt ned og skal bremse, så vil den veje, eller så vil den, så vil du veje mere, fordi du ligesom har en acceleration, og så er der så en kraft, der stopper din acceleration, hvilket gør, at der kommer en kraft mod dig, og den kraft du har, den kommer så ned i vægten. Not confusing at all. Og så valgte ham der æbedrengen også at nævne, altså Bertel Haarder, han valgte også at nævne det skæve tårn i Pizza. Og Galileo Galilei. Og hvad var det han ville sige? Short break. At hvad?
Ja, han sagde, at det Galileo han sagde, det sagde... Bertel sagde, at Galileo sagde, at... Glem det! Galileo han er slet ikke med i det her forsøg, altså. Bertel er bare abedreng. Slut!